Et flowløb er et løb på mellem 200 og 400 meter, eller 1-2 minutters varighed. På et flowløb skal du have en generel høj hastighed hele vejen. Så hvis du har en skala fra 1-10, så skal du ligge noget nær 8,5-9 ud af 10 på de her flowløb. En anden måde at sige det på, det er, at det skal være dit 1000 meter all-out tempo. Så du skal generelt have en høj hastighed. Flowløb er rigtig godt til dig, der vil forbedre din topfart, forbedre din løbeøkonomi, løbeteknik og blive en mere effektiv løber. Selv hvis du vil blive en bedre løber på 5 km, 10 km eller halvmaraton, så vil jeg også anbefale, at du får lavet nogle flowløb nogle gange, for at få en bedre løbeteknik og for at hæve den her topfart. Så vil alle andre farter også føles nemmere for dig. Pausen på et flowløb skal minimum være 1-1. Så laver du et flowløb på 200 meter, så vil jeg også gerne have, at du har 200 meter jog eller powerwalk bagefter. Du kan med fordel lave de her flowløb lige før en omgang interval, eller til sidst på en jævn rolig tur, hvor du gerne vil have lidt kvalitet i din træning. Jeg plejer at sige, at man skal huske sine tekniske fokuspunkter, så det vil sige, at jeg vil gerne have, at man løber højt med hoften, men man laver isæt under sig selv, og man sørger for at have en god flydende kadence under hele træningen. Rigtig god fornøjelse.